Jeg skal også lige have vand derpå. Holder du det ikke lige, mens jeg skal have vand derpå? Så holder jeg det efter. Jeg skal fotografere Olav. Se dem på vejen ned. Juhu! Jeg skal også fotografere Mark. Ja, den på. Ja, det er klart. Hej, var det rigtig hyggeligt. Hej, vent, det er en god lang og... Nu var jeg deroppe. Hvad? Jeg var været deroppe. Nå, nej, men var det godt? Ja. Det dur godt nok. Der kan ikke smide højt langt. Er det godt, altså ikke, at skal... Kan man stå på det der, Aske? Kan man stå på det der? Selvfølgelig. Der er ikke så lang tid i gang. Ja, man kan også stå på 3 sekunder, når man sidder i gang. Okay.